Og hej igen. Det er reporter John Olsen, Monko TV. Jeg skulle muligvis have optaget lidt i Netto, men ikke altid jeg får trykket hårdt nok på den her optagerknap. Men jeg er simpelthen kommet ud og været i Netto og solgt flasker. Og købt 2 kilo appelsiner og mælk. Og 15 kroner gammel slik. Så jeg måtte af med 10 kroner. Men der er ikke noget frost i luften i dag. Og så må vi simpelthen komme ud og gå lidt. Og jeg har min drone med. Så min plan var at være 1,5 kilometer ud af den her vej her. Til en mark. Og tage min drone ud og flyve lidt. Men der er altså ret tåget, så... Men anyway, det var bare lige et kort klip her. Og kort. Og kort.